det det film kan, det er indlevelsen forvejen, som vi jo også har brug for, hvor man ved, at der ikke er nogen som helst manipulationer, ingen virkemidler, det er den rene vare, så kan vi altså også bruge dokumentarfilm til at få en anden oplevelse. Filminstruktør i dag, det vil, jeg bruger jo stadig journalistisk, det bygger jo på kulturerindringer og på Gorbachevs personlige bekræftelse. Det at åbne. Er den måske den helt præcis rigtige betegnelse for den her film? Det er en dramadokumentar. Som er i virkeligheden.